Okay, jeg kan prøve at stikke kameraet ind, så skal jeg fortælle, hvad jeg ser. Jeg kan ikke få fat i en, jeg kan ikke komme ind i en vinkel, hvor jeg kan se, så... Nej, men jeg prøver lige. Sten, tak for advarslen, vi har. Prøv at se de her fine sten, det er lavet af. Kan I se det? Ja, ja. Jamen så fundamentet er jo... Ja, altså man kan jo se, der, det ser ikke ud til, at der hverken egentlig har stået eller rent vand hernede. Nej, vel? Det synes jeg bestemt heller ikke. Ja. Det er ikke en kloak, det er 100% sikkert. Ja, hvad er det så? Det kan være en afløbskanal fra oversvømmelsen. Kan man ikke... Altså noget af det her, der er ret blødt, kan jeg godt fortælle jer. Ja, men det er det, jeg siger. Jeg simpelthen ikke, man kan råbe ved noget af det. Det her kan man sagtens råbe ved. Ja. Kan I høre? Ja, tak. Jeg kan både høre og se. Ja, ja. Og nu skal jeg være sød og ikke tage et billede af. Nå. Ja, du har lavet røven bare. Ja, ja. Det... Jeg prøver lige at komme op og kigge. Umuligt. Den fortsætter helt tydeligt. Ej, for fanden. Den store der, den er sgu da kørt fast i betonen. Ja. Jo. Så skal vi have en hammer med ham, og så slår den løs. Alt det her, det er altså meget, meget blødt, kan jeg godt sige dig, Bjarne. Prøv at se. Kan I se det? Ja, ja, altså, det, jeg tror godt, man kan komme ind under. Eller komme igen. Ja. Røg dig lige. Og det er tydeligt at se, at den fortsætter meget langt på den anden side. Jeg må lige komme op ved siden af pillen. Ja. Spørgsmålet er, om det er bare en prop, der er lagt i det her. Jamen, den der, det er kun en prop, ikke? Jo. Så er der skrevet noget ned her, men ja. Det er til at... Det er jo vanvittigt, der. Det er jo bare til at fjerne. Det ligger jo bare oven på mudder. Ja. Den er noget så billedet af dig, men... Den skal trykke ned, og den tog billedet. Der var to bits. Så lad os se, hvordan det ser ud. Ja. Hey, min yndlingsjakke. Ja. Og min yndlingsbukser, det er fandme fedt. Det kan vaskes. Det kan det ikke vaskes. Ja. Ja, tak. Kan du sige noget? Det er ikke en hudende fint, men... Men jeg er da... levet. Benny ville komme i snak med ham der. Ja. Han holder sikkert øje med os, bare for at være flink. Ja, det var da en modbydelig stor sten, der lå det. Ja, til gengæld er det altid, at det er den, der blokerer. Ej. Hvad sker der? Den skal der dynamit til. Skal der det? Ja. Den tror jeg sgu ikke, vi kommer forbi. Så ikke så. Ben, så de regler med dig, Benjamin. Jeg har fat i den anden med løkken på. Jeg tager lyset. Og her lyset er bedre, Bjarne. Ja, lige så snart vi kommer lidt væk, ja. Der, hvor jeg har brugt bad i. Ja. Au.
Kan du se noget der? Ja, jeg har jo pandelampen. Fint. Det er ikke noget større problem. Jeg er bare af en eller anden mærkværdig grund til at mad i sokker. Ja. Ej, luften bliver bedre her. Hvad sker der? Så, her er luften meget bedre. Ej, det er lækker med luft. Hold da, ja. Der er ild i det her. Ej, det er smukt. Kæft, er det smukt. Ej. Oh. Ej, det er lækkert. Jeg har sgu aldrig sat så meget pris på luft som nu. Nej, det er bare meget opstridt til sidst. Høj. Den var grim til sidst. Ja, den var grim. Den var så grim, så det er faktisk nok på indhold, men vi gjorde noget, vi ikke burde gjort. Der var lige på grænsen. Ah, hold op. Hvad nu? Sejl. Ej, Bjarne må sgu styre dig. Lad lortet ringe.